Der var engang en måge, der hed Alfred. Ja, nu kom jeg til at sige, at der var engang. Og det er egentlig forkert, for Alfred Måge lever endnu, og han har det endda mægtigt godt. Måske er der nogen af jer, der har set ham ude ved vandet, enten når han flyver rundt over fiskerbåden og skriger sine mågeskrig, eller når han sidder på toppen af en bundgarnspæl og hviler sine trætte vinger. Så sidder han på et ben, mens han trækker det andet op under sig. Det er vældig smart, for så kan han hvile et ben ad gangen. En dag sad han sådan og hvilede sig på en bundgarnspæl. Det var hen på vinteren, og det var ved at blive mørkt. På den nærmeste pæl sad Alfreds far og sov. På pælen ved siden af ham sad Alfreds mor. Hun sov ikke. Hun sad og klynkede og jamrede. Hvad skal der dog blive af dig, min stakkels dreng? Det er så forfærdeligt med dig. Og en hel masse mere i den dur. Så drejede hun næbet over mod faren og skreg. Så vågn dog op, hører du? Sidder og sover midt i den ulykke. Alfreds far sov videre, eller også lod han bare som om. Alfred sagde stille. Mor, det er da ikke så slemt. Nå, så det er det ikke. Men det kan jeg sige dig, det er det. En måge spiser fisk. En måge spiser ikke spejlæg. Hvor har du dog fået den fjollede idé fra, Alfred? Du har aldrig fået spejlæg i dit hjem, og nu taler du ikke om andet. Og du bliver aldrig til noget med den indstilling. Og en hel masse mere i den dur. Nu vågnede Alfreds far op. Kan man da ikke få bare en lille smule ro? Jeg flyttede hen på den her pæl, fordi jeg ikke kunne sove der, hvor kragerne holder til. Nu er det snart ved at være værre her. Hvad hyler du for, spurgte han sin kone. Alfred tror, han er et menneske, snøftede Alfreds mor. Han vil kun spise spejlæg. Han er ikke nogen rigtig måge. Alfreds far sagde, hør nu her, Alfred. Du gør din mor ked af det. Hvis du absolut skal spise spejlæg, kunne du så ikke gøre det, uden at der er nogen, der ser det? Og sådan gik det til, at Alfred den aften begyndte at flyve ganske lavt ind og ud mellem husene i den lille fiskerby, mens den spejdede ind af vinduerne for at se, hvad folk skulle have at spise. De fleste steder skulle folk have fisk, for de fleste af dem var fiskere, så de havde jo selv fanget dem. Men som I kan forstå, var det jo ikke lige det, Alfred var ude efter. Næh, Alfred havde sat sig for, at den ville have spejlæg. Den tænkte faktisk overhovedet ikke på andet. Hvorfor? Det anede den ikke. Det var lige begyndelsen af december måned, julemåneden, og rundt omkring kunne Alfred, når den kiggede ind gennem vinduerne, se børn, der sad og lavede julestads, og andre steder var børnene i gang med at hænge julepynt op i vinduerne og rundt om malerierne. Jo, julestemningen var ved at brede sig, blot ikke uden for vinduerne, hvor Alfred kredsede hvileløs rundt i sin jagt efter spejlæg. Pludselig bremsede den på begge vinger og foretog et kraftigt styrtdyk. Den havde lige passeret hen over Fiskermortens lille hus, og op gennem skorstenen havde den lugtet noget, som ikke kunne være andet end spejlæg. Alfred landede på stakittet uden for Fiskermortens køkkenhave. Den stirrede og stirrede og stirrede. Og hvad stirrede den så på? Fuldstændig rigtigt. En hel stegepande fuld af spejlæg, som Morten havde stående på køkkenbordet. Nu skulle Alfred tænke hurtigt, og det gjorde han. Han bemærkede, at Fiskermorten havde lukket køkkendøren lidt på klem, men den vej tog Alfred ikke flyve ind. Hvad ville Fiskermorten ikke tænke, hvis der pludselig fløj en måge ind i hans køkken, satte sig på køkkenbordet og begyndte at spise hans aftensmad? Næh, Alfred tog en rask beslutning. Han fløj om til hoveddøren og bankede på med sit stærke gule næb. Og derefter fløj han rundt om huset igen og kiggede ind gennem køkkendøren. Ganske rigtigt. Fiskermorten var gået igennem stuen ud til hoveddøren for at lukke op, og nu kunne Alfred, hvis han var hurtig, nå at få fat i et spejlæg, inden Fiskermorten kom tilbage. Alfred var hurtig. Alle æggene hang sammen, så han var lige ved at trække hele balladen ned på gulvet. Men så fandt han ud af at bruge sit næb som en saks, og 1-2 vupti havde han fået klippet et æg frit, og med det i munden sagde det lige, og ud af døren var han, lige inden Fiskermorten nåede tilbage til køkkenet. Alfred sad igen på stakittet. Hvor det smagte godt. Han slurpede og smaskede, og tykkede og snaskede, og gylpede og bøvsede, så dejligt smagte ham. Men lige så snart spejlægget var væk, så fik han lyst til et til. Han kiggede ind ad vinduet. Fiskermorten stod og kløede sig i nakken, mens han stirrede på panden. Det så ud som om han regnede, for han stod og talte fingre, mens han kiggede på æggene. Så rystede han på hovedet, tog et æg til fra køkkenskabet og begyndte at spejle det på stegepanden. Nu var Alfred hurtig igen. Han tænkte, går den, så går den. Han fløj om til hoveddøren og bankede på en gang til. Og lynhurtigt fløj han så om til køkkendøren igen. Denne gang var der bare én ting, der overraskede Alfred. Og det var, at denne gang var stegepanden helt varm.
For det første brændte han tæerne, da han satte sig på kanten af stegepanden, men spejlægget var også varmt, så Alfred gav et frygteligt skrig fra sig. I samme nu stod fisker Morten i døren. Hvad i alverden, sagde han. Han var vant til at se måger hver eneste dag. Både når han var ude at fiske, og når hans båd lå i havnen, så plejede han nemlig at smide fiskerester ud til mågerne. Men derfra og så til at se en måge i sit køkken, oven i købet oppe midt i stegepanden, mens den skrigende sad og åd hans spejlæg, det var faktisk temmelig overraskende. Og Alfred selv blev også temmelig forskrækket. Inden den nåede ud af døren, fik den væltet en flaske tomatketchup, jokket oven i en krukke med fedt, og da den rigtig skulle sætte af for at komme i luften, foregik det midt på stegepanden, så det ikke længere var spejlæg, men nærmest en stor splattet æggekage, der blev tilbage til fisker Morten. Alfred Måge fløj gennem vintermørket ud til sin bundkarnspæl og satte sig uden at gøre alt for meget støj. Den havde faktisk ikke lyst til at forklare sin farmor, hvad den havde lavet. Men der er ikke meget, man kan skjule for sin mor. Heller ikke, når man er måge. Hun lukkede det ene øje op og spurgte, mens hun faktisk lød, som om hun sov. Hvad er klokken, lille Alfred? Alfred tænkte, går den, så går den, og svarede, lidt over halv. Nå, det var godt, min dreng, at du kommer hjem til tiden. Har du nu opført dig som en rigtig måge, og ikke gjort det, du ved nok, vi talte om i morges? Sagde Alfred, for så havde han da ikke sagt noget forkert. Den nat drømte han de underligste, men meget dejlige drømme. Han drømte, at fisker Morten inviterede ham hjem til aftensmad, og at Alfred Måge fik lov at tage sin bedste ven med. Det var bare lidt besværligt, fordi Alfred Måges bedste ven var fladfisken Olga, og hun var jo nødt til at stå i en spand med vand nede fra havnen midt på bordet, mens de spiste. Og når de skulle snakke med hende, var de nødt til at stikke hovederne ned i vandet. Det lød meget mærkeligt, når fisker Morten snakkede dernede, nærmest sådan. Man kunne ikke høre, hvad Olga svarede på det, men de talte sikkert om fisk og fiskeri, for det havde de jo forstand på begge to. Mens fisker Morten sad og blobbeloppede dernede i spanden med Olga, brugte Alfred Måge tiden godt ved bordet. Han spiste 22 spejlæg, men så kunne han heller ikke mere, men måtte hen i køkkendøren og trække frisk luft. Alfred Måge vågnede først langt op ad dagen. Det var slemt for den at blive vågen efter den dejlige drøm. Et øjeblik troede den, at det var noget, den virkelig havde oplevet, men så mærkede den sin slunkne mave og kunne mærke, at den ikke var fyldt med 22 spejlæg. Alfred Måge skottede til den nærmeste bundkarnspæl, men både hans far og mor var væk, sikkert ude at fiske efter deres livret, små levende sild. Blah, tænkte Alfred. Han kunne ikke fordrage at have sådan et lille levende dyr i munden. Tænk nu, hvis det var rigtigt, det han havde oplevet i drømmen, at fisker Morten ville invitere ham på spejlæg næste gang han kom forbi. Alfred Måge blev så glad bare ved tanken, at han straks startede begge vingerne og begyndte at flyve ind mod havnen, hvor fisker Mortens hus lå. Allerede på afstand tegnede det fint. Køkkendøren stod på klem, og op ad skorstenen kom en lille fin røg. Spejlæg, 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 nynnede Alfred Måge og slog et elegant sving ned over fisker Mortens hus. Lige da den skulle lægge an til landing på stakittet, kom fisker Morten ud af køkkendøren. Glædelig jul, råbte Alfred lykkeligt. Glædelig jul, skreg fisker Morten. Du kan tro, jeg skal give dig glædelig jul. Og så tog han sin gamle jagtbøsse, der stod lige inden for døren, og fyrede et skud af efter Alfred Måge. Heldigvis ramte det ikke, og det var vist i virkeligheden heller ikke meningen. Men som vi kan forstå, blev Alfred Måge meget forskrækket, hvad der jo ikke er mærkeligt, når man glad kommer og siger glædelig jul, og til svar for en hel ladning hagl skudt lige op forbi sin rumpe. Alfred Måge fløj alt, hvad den kunne, ud og satte sig på sin bundkarnspæl, og da den havde fået beroliget sine nerver, tænkte den sig rigtig godt om. En times tid efter landede Alfred Måges far og Alfred Måges mor på deres pæle. Hans mor begyndte straks at klynke. Se hvor sulten han ser ud. Jeg tror, han sidder og spekulerer på sine tossede spejlæg endnu. Han er ikke nogen rigtig måge, og en hel masse mere i den dur. Men pludselig afbrød Alfred Måge hende i al hendes klage og sagde, I kan tage det ganske roligt begge to. Fra i dag vil jeg aldrig mere tænke på dem der, I ved nok. Fra nu af tænker jeg som en måge og spiser som en måge. Det var klogt, min dreng, sagde Alfred Måges far. Og Alfred Måges mor smilede igennem tårer og sagde, så blev det alligevel jul. Alfred Måge sagde bare, så synes den ikke, at den havde sagt for meget.